Okay, hvad så? Velkommen til en af mine videoer lige her. Jeg er i min skole. Bakkerskolen. Jeg hænger bare ud og chiller her ved et fly. Altså, det er bare noget, man kalder det. Det er et klaver. Jamen, jeg er her. Og jeg hænger bare lidt ud. Ja. Sygt nok. Ja. Ja. Nå. Vi ses. Og like, subscribe min kanal og den her video. Vi ses.